fortælle om en velfærdsmodel. Vi kan starte med den, der er universel. Vi er ikke i stand til at klare alting selv, så derfor er det rart, at staten giver os meget hjælp. Du får kontanthjælp, som var det ene, du vil få lov. Du kan få et tilskud, hvis det er, du skal med toget. Sådan er det i Danmark og Sverige og Norge, hvor du kan have det godt og trygt, når du skal til at sove. Velfærdsmodel. Jeg siger en velfærdsmodel. Yeah. Velfærdsmodel er det. Velfærdsmodel. Yeah. Velfærdsmodel. Jeg sætter. Residual. Du har dine, og jeg har mine penge. Hvis du vil sove godt, kan du jo købe min seng. Ikke så meget skat, jeg er rig en længe. Giv mig selv high five, kunne aldrig lade mig selv hænge. Egen lykkesmed, du kan kalde mig liberal. Overdriver ikke, når jeg ser business af stral. Markedet er min legeplads, min rigdom går viral. Jeg har ingen boss, for jeg er min egen admiral. Velfærdsmodel. Jeg sætter velfærdsmodel. Velfærdsmodel er det. Velfærdsmodel. Velfærdsmodel. Jeg sætter. Jeg har stor glæde ved min arbejdsplads, for den giver mig forsikringer imod en hel masse. Når alle hjælper, så kan der være penge i alles kasse. Det er derfor den kooperative er top of the class. Jeg sætter vores medmennesker og la familia. Hvis hospitalet pludselig har indlagt nogens far, ja, der er altid en, som bare med et kan være klar. Men den her type tillid er din punkt, hvad alt det bare. Velfærdsmodel. Jeg sætter velfærdsmodel. Følg med. Kan du ikke forstå velfærdsmodel? Du kan vælge selv. Jeg sætter velfærdsmodel.